Rasmus, hvad ja. Du vil. Ja, hvad er det, jeg ved? Hvad? Du får et enkelt gæt. Jeg ved det ikke. Jeg gider fucking ikke en gætteleje nu. Nej, men det burde heller ikke være nogen gætteleje. Når jeg bliver pisse sur og ked af, at du sidder og forsvarer hende. Jeg forsvarer hende ikke. Det var lige præcis, hvad du gjorde. Jeg forsvarer hende ikke. Bare ikke længere, og jeg forsvarer hende ikke. Jeg gider ikke mere så. Okay, hvad har jeg sagt til? Okay, hvad har jeg sagt, at det gør, at jeg forsvarer hende? Jeg har ikke taget parti, Marie. Ej, men jeg gider ikke mere, altså. Hvad er du ikke gider mere? Det her. Hvad er det her? Der er mig, fordi jeg gider fucking ikke, at jeg skal... Jeg gider ikke, at jeg skal få det så ringe over det der med Cecilie. Jeg har det så dårligt. Og så sidder hun og kalder mig so. Og så min veninde bakker mig op. Og så står du kraftedeme med og kigger dårligt på hende og begynder at blande dig og bakke Cecilie op. Jeg kan godt fortælle dig, hvordan jeg har det med dig. Men kan du fortælle, hvordan du har det med mig? Alt ændret nu. Det er ikke ændret. Det er ikke en skid ændret. Jo, det er på min side, at det ændrer personligt. Fordi det deroppe, det følger var personligt. Det er ikke en skid personligt. Det følte jeg, det var. Altså ikke fucking lige meget, om det var eller ej. Jeg følte, det var personligt. Det er ikke ligegyldigt. Marie mener, at jeg har taget parti, og jeg har støttet Cecilie op, hvilket jeg bestemt ikke har. Men jeg siger fra min side af, der er tingene bare ændret sig i dag. Rigtig meget. Jamen, så forklar, hvordan du har det. Fordi du decideret står og bakker hende op. Jeg synes det, at Marie drejer over på jer og Maries personlige forhold, at Marie og Cecilie, de ikke kan sammen. Det er fuldstændig tåbeligt. Men prøv. Nej, jeg gider ikke helt fat det, altså. Jeg gider ikke. Og jeg står og bliver fucking ked af det, altså. Jamen prøv at høre, hvad er det, du bliver ked af over? Er det spillet? Du skal være klogere end det, Marie. Åbenbart ikke. Det er ikke spillet, du bliver ked af. Jeg er overhovedet ikke skuffet for, at Rasmus han ikke gør mere. Taktisk, der synes jeg bare, at Rasmus han skal tage sin kuffert og flytte hjem til Danmark. Jeg er ikke andet med halv dig ordentligt. Det ved jeg godt, men jeg følte mig... Prøv, jeg vil kun dig jeg følte mig så tidsat af dig deroppe. Ja, men det er fucking spilmæssigt. Jeg er ligeglad. Denne skulle da ikke en følelse over for dig. Men når jeg bliver det gør jeg ikke. Men når jeg bliver ked af dig inden for din gruppe, der sidder og siger, jeg er en stund. Jeg er så set ligeglad med min gruppe. Jeg spiller rigtig meget på i dag, at Rasmus han ikke vil bakke mig op, når Cecilie kalder mig en so. Og det måske vil få ham til at tro, at jeg oprigtig er ked af det, og han er nødt til at gøre et eller andet for at gøre mig glad igen. Jeg synes ikke, du er en so. For du jeg synes, du er den bedste af lige nu. Ja, men jeg... Forstår jeg... Hvis du ikke bakker op om, at en fra din gruppe sidder og kalder mig en so, så gider jeg bare ikke. Det gør mig fucking ked af, at hun sidder og kalder mig en so, og du ikke gør noget. Ja, så forglem det. Bare lad mig være. Prøv nu at blive her og glem det. Nej, bare lad mig være, Rasmus. Ja, men ved du hvad, du er simpelthen ufattelig. Ja, men så lad mig være, hvis jeg er så ufattelig. Det, at Marie hun ikke vil tage diskussionen op med mig og færdiggøre den omkring hendes og mit forhold, det irriterer mig grænseløst.